Videoen handler om regneforskriften for lineære funktioner. Vi har tidligere set på et eksempel, hvor vi havde givet regneforskriften y lige med 5x plus 100, som handlede om prisen for en tur i cykeltaxi, afhængig af hvor mange minutter vi kører. Vi husker, at de 100 svarede til startprisen, mens det kostede 5 kroner per minut at køre i cykeltaxi. Generelt kan forskriften for en lineær funktion skrives som y lige med a gange x plus b, hvor a og b er faste tal. I det her eksempel kan vi så fortolke a som prisen per minut, og vi kan fortolke b som startprisen. Vi vil se på nogle eksempler på lineære sammenhæng med regneforskriften y lige med ax plus b. For eksempel kan vi se på en regneforskrift, som hedder y lige med 8x plus 12. Her ser vi, at a den er 8, og b den er 12. Vi kunne også forestille os en lineær sammenhæng, som hed y er lige med minus 3x plus 2. I det her tilfælde vil a-værdien være negativ, og b-værdien vil være positiv og 2. Hvis regneforskriften hedder y lige med 3x, så svarer det til, at b-værdien den er 0, og a-værdien den er 3. Vi kunne også forestille os en regneforskrift, der bare hedder y lige med 15. Så er b-værdien 15, mens a-værdien er 0. Det svarer altså til i vores eksempel, at turen for cykeltaxa koster 15 kroner, uanset hvor langt vi kører. Endelig kunne vi forestille os en regneforskrift, som hedder y lige med 4x minus 1. Her har vi b-værdien, der er negativ, mens a-værdien den er 4. Lad os se på et eksempel på en ikke-lineær sammenhæng. Det kunne være en regneforskrift, som så ud sådan her. 2x i anden plus 1. Det er ikke en lineær sammenhæng, fordi den hedder noget med x i anden. Og det går ikke. Det skal være af typen a gange x plus b for at være en lineær sammenhæng. Vi husker, at vi i eksemplet med cykeltaxaen kunne beregne prisen for at køre for eksempel 15 minutter. Det vi prøver at gøre her med regneforskriften y lige med minus 3x plus 2 og finde ud af, hvad giver y, hvis for eksempel x er lige med 4. Så indsætter vi 4 på x's plads og regner ud, hvad det giver. Minus 3 gange 4 plus 2. Og her der skal vi regne gange ud, minus 3 gange 4 ud først, og så bagefter lægge 2 til. Så vi får, at y er lige med minus 12 plus 2, altså minus 10. Vi kunne også regne den omvendte opgave at finde ud af, hvor mange minutter kan vi køre, hvis vi har 400 kroner. Det prøver vi med regneforskriften y lige med 4x minus 1, hvor vi lader y være 7, og det indsætter vi på y's plads i forskriften. Og her får vi så en ligning, 7 lige med 4x minus 1, som vi skal løse. Vi starter med at lægge 1 til på begge sider af lighedstegnet, så er der 4x tilbage på højre side. Der står et gangetegn mellem 4 og x, så vi dividerer med 4 på begge sider af lighedstegnet. Og så har vi altså, firetallerne går ud, og tilbage står der, at 8 divideret med 4, det er 2, er lige med x.